Herlev præsterede at sejre i Odense senest, og nu skulle de forsøge at følge op på hjemmebane. De kommer planlagt godt fra start. Jonsson bringer hjemmeholdet på 1-0. Assist, den første af mange, Anton Johansson med hele 5 assist denne aften. Men Odense ville også være med, og i powerplay ender de altså med, at Jesper Tørnberg vender tilbage til sin gamle hjemmebane og bringer balance i regnskabet. Det skulle blive endnu bedre for gæsterne i slutsekunderne af første periode. Ja, der er det altså Radim Piontek, som er på spil og samler op. Også et powerplay-mål her. Og altså to styks foran. 2-1 efter første periode. Og så kom Herlev for alvor på banen i anden periode. Og det var altså med en velspillende Victor Tubars, der laver 3 mål på en herlig aften. Først klapper han helt op under nettaget. Lidt senere, så samler han sin egen retur op. Anton Johansson ligger den på mål herudefra. Og så får han lige vippet lidt til den. Bing! Og samler selv returen op. Og så er de altså pludselig foran. De kunne det hele, og en velspillende Asperup var også på spil. Hermed først et lille aflæg til Johansson. Prøv at se den her tværpas. Og så står Maxim Popovic, der også for alvor har fundet form i Herlev. Og så var de pludselig foran 4-2. De jagtede alt, hvad de kunne. Og Gunnar Skvortsov skal bringe en lille smule balance i regnskabet med Resko. Og så afslutning fra en spids vinkel. Horak når ikke over. Og så lugtede de altså blod uden til Bulldogs. Men Josef Jonsson ville det anderledes. En fejl af Brian Diffy her i opspillet. Bliver opsnappet, og så bliver den altså sendt på tværs. Og ind i mål. Lidt heldigt måske, men den tæller alligevel. 5-3 til Herlev Eagles. Og Odense forsøgte at hive målmanden Asperup her. Lidt uselvisk, kunne måske have klappet ned i det tomme mål. Men giver pucken videre til Victor Tubars, der laver sit tredje mål denne her aften. Sikker sejr til Herlev Eagles, der dermed bringer sig foran 3-1 i serien. Søndag drager de til Odense og skal forsøge at gøre det hele færdigt. Stik imod alle eksperters forudsigelser. Ja, så har de altså vist, at de godt kan Herlev Eagles på vej i en semifinale.